store præstationer og fare vil altid være forbundet med frygt. Så du bliver nødt til at finde en måde, hvor du kan overvinde den frygt og ligesom tro på, at det, du begiver dig ud i, det bliver en succes. Rune Lykkeberg from Denmark can really go up into the air. Rune Lykkeberg just got his first gold medal. Det, vi skal snakke om her i Mesterlære, det er nogle af de redskaber og værktøjer, som man ligesom bruger til at skabe sit eget kunstneriske udtryk. Repetition skaber tryghed, som skaber frihed, som så skaber innovation. Den er der, den er der, den er der. Og så er det jo helt fra start af, at vi er programmeret til, at vi skal hype hinanden. Vi skal lære, hvordan man arbejder med at lave nye tricks. Vi skal forstå, hvordan man kan snyde hjernen, når man skal præstere og arbejde med frygten. Det er en af de der situationer, hvor hjernen bare siger, nej, ikke lige nu. Det skaber en utrolig kreativ proces, og det kunstneriske udtryk kan mange gange være mere vigtigt end det at være sindssygt dygtig på et skateboard eller sværhedsgraden i det.